Hvis du kunne tænke dig et rigtig fedt studiejob, hvor du kommer til at gøre en kæmpe forskel for tusindvis af fremtidens studerende og kommer til at arbejde med sociale medier, så skal du høre rigtig godt efter de næste 2 minutter. Ved siden af har jeg de 2 ildsjæle, Jørgen og Alvin, der de sidste 3 år har arbejdet på projektet Den Internationale Studenterby. Projektet har til formål at bygge 5.000 boliger til fremtidens studerende, der hvert år kommer til København for at læse. Alle ved, at det ikke er nemt at finde bolig, men det er de 2 tænkt sig at gøre noget ved. Det er et meget visionært projekt, som koster ca. 6 milliarder kroner at realisere. De er nået et stykke af vejen, har rejst lidt penge, men tempoet skal op, hvis vi skal nå i mål med projektet. Så for at få en større stemme i samfundsdebatten og for at løfte kendskabet til projektet, har de brug for din hjælp. Hjælp til at skabe en kæmpe stor bevægelse af unge, som i samlet flok kan vise, at vi skal se at få gjort noget ved det her problem. Så hvis du er en ildsjæl, der gerne vil gøre en forskel for fremtidens studerende, så har du nu muligheden for at stå i spidsen for noget, der kan blive rigtig stort, hvis missionen lykkes. Og det skal den. Send en kort ansøgning til Alvin, hvor du beskriver, hvorfor det lige præcis er dig, der skal stå i spidsen for bevægelsen rundt omkring den internationale studenterby. Fristen er den 1. januar, men vi håber naturligvis at modtage en masse ansøgninger inden. Tak for din tid, og husk lige at smutte forbi og like os på Facebook.